ikke glip af et minut af de største ligaer og de fineste sportsøjeblikke. Sorter lidt i oversigten for at se den sport, du er interesseret i. Hvis du gik glip af en begivenhed, kan du se genudsendelsen i op til 48 timer. Skift mellem kampe i afspilleren, når der sendes direkte, og oplev de store øjeblikke om og om igen. Over 10.000 timer sports i 2016. Se det hele på Viaplay.